Starmark Leasing er Danmarks mest seriøse leasing af brugte biler. Den store forskel fra vores konkurrenter er, at vi hos Starmark indestår for restværdien, så du altid er klar over, hvad dine omkostninger er, altså ingen skjulte omkostninger. Vi har et bredt udvalg af eksklusive biler i forskellige mærker og modeller, og kun biler med fuld servicehistorik. Alle biler bliver klargjort til højeste grad af finish og tjekket efter fabriksstandarder. Har vi ikke din ønskebil på lager, kan vi igennem vores netværk fremskaffe den til dig. Ligeledes kan løbetid og kilometerforbrug tilpasses netop dit behov. E-klasse fra 6.495 per måned. S-klasse fra 7.795 per måned. R-klasse fra 6.595 per måned. Se det store udvalg på starmark.dk under leasing. De store fordele ved Starmark Leasing er lav kapitalbinding i virksomheden, momsfradrag for en del af ydelsen, samt at du kender de faste omkostninger i leasingperioden. Starmark Leasing er erhvervsleasing, og alle priser er eksklusiv moms. Se mere om Starmark Leasing på starmark.dk eller hør nærmere i vores butikker.